når man kommer ind og ser vores forestilling, så kan man glæde sig til en aften for det første fyldt med musik og en god historie. En historie om Gretes liv. Det gode og det lette, der bare flyder, og så alt det, der også er svært. Og ind imellem, det er der jo alt det her musik, og så er der altså rigtig dejlige musikere, som altså også synger virkelig dårligt, når de synger flere stemmer i kor. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, og det håber jeg, at publikum vil nyde.